Jeg er bare på røvet. Venter din arm! Du mangler din arm! Min arm! Jeg har brug for en ekstra hånd. Ja. Siger ham. Den må du løbe på, hvor er du cute! Åh! 10 minutes left til at gøre hvad? Vi har ikke gjort en skid. Njau! Det kunne være, at vi skulle have spillet tutorialen. Nå. Fred! Nej! Nej, han har mig! Hjælp! Au! Au! Ja! Han kommer mig! Nej! Fred! Er du stadig her i? Du er! Jeg skal nok få dig ud! Jeg skal nok få dig ud! Task completed. Det ved jeg. Fanden løb vi overhovedet? Det ved jeg ikke. Jeg har lavet det. Tryk tab, så kan I se to-do-listen. Vi skal tage sådan en rotte. What the fuck, er der ikke fucking? Jeg skal da ikke gøre sådan noget. Okay. Det giver mening. Det er for helvede. Hvor skal jeg i køleren? Luksus! Sector. Miau? Miau! Oh my god! Jeg tror vores kat skal kastreres. Hvad? Luk. Jeg hjælper dig op. Arden! For satan! Min arm! Det er noget af en rescue mission, jeg har fået med her. Ja, vi har den! Ja. Kom så ud! Ej, hvor er du tyk! Kom nu her for fælden! What the? Jeg bliver bare body shamed. Gå så ud med dig! Hej! Au! What the fuck? Au! What the fuck? Lorterotte! Vi har ikke spectate Oxy, jeg tror hun er væk. Ej, hvad fuck? Hjælp! Hvad er det derovre? Hjælp! Selvfølgelig. Hvad fanden? Det er Oxy. Ikke tid til at sove. Sådan lyver. Kom. Hvad laver de med min døde krop? Shit. Dear. Breakdancer. Shit. Fuck. Jeg kan ikke sprinte. Juke til, nå. Yeah! Ja, så giv mig for satan. Ja, så kast. Ja, så gør det. Så har I med her. Hvad For fanden? søren! Der var en rotte, der dræbte mig, en ægte en levende en. Hvad fanden? Det vil jeg ikke engang lige kunne. Jeg var da glad for, at I kan bevare den. Jeg tror, jeg gittede en rotte, den forsvandt altså. Nå, den er her! Den der! Ja, det er den, jeg har kastet med. Ja. Den der, den gør ondt, ja. Den bider. Fuck, hvor er der mange kakelakker. Prøv at se. Venner. What the fuck? Men task complete. Nå. Så det... Der var en musefælde. Nej, det er han ikke. Ej, hvor du cute som spøgels. Jeg manhandler lige dine boobs. Din man boobs over mig. Hvad er det, jeg ser herovre? For satan. Hvad fanden er det, der foregår? Hej! Jeg bag linkshot. Jeg tror ikke, jeg lever op sådan her. Jo, ned ad trappen. Det er også crazy gjort, det der.
Du op at stå og vejlede mig, Oxy. Hallo. Hvad fanden? Og bare bend over, altså lad... Easy POV, ja. Jeg vil gerne se det. Prøv at stoppe, så kan jeg vise dig, hvordan det ser ud. Hvad er det, jeg ser på? Jeg bliver violated. Hvorfor kan vi ikke give ham CPR? Altså, jeg ved godt, at han mangler et hoved, men altså... Jeg skulle da sige, at jeg tror, det er det siger lidt. Du har givet hovedet nok. Oj! Oj. Åh. Man kan kun gøre det 2 gange. Okay. Au. Ah! Okay, han er sådan rigtig... What? Så jeg lige, hvordan han gik med gunnen. Han har den sådan bagud. Sådan rigtig Han er jo rigtig gangster. gangster. Han er virkelig gangster. Oxy. Jeg går ud for. Shit! Jeg kan bare se Freds blod. Ja. Jeg håber ikke, de har brug for mig. Hej. Kom lige også med op. Ja, du er efterladt panda. Ja, udtaget. Giv mig panda! Giv mig panda tilbage! Please! Eller piller jeg dig i næsen? Øj! Det kan nok. Du har krænket den. Ja! Jeg krænker dig, hvis du ikke giver mig panda! Har du en panda til mig? Panda! Hvad fuck? Jeg ved bare. Det kan jeg ikke noget til. Jeg lagde mærke til, at det var okay at kun at lave 3, og så stak jeg i. Det er meget bad. Har ikke nogen selvfølgelig. Vi er godkendt. Hvad er payouten? No, det kan jeg ikke noget til. Til at craft med. No room reward. Hvad kan vi gøre med den? Det er ikke bare til at craft. Jo. Cool. Ja. Vi skal ned igen. Dag 2. Hvad? Woo! Jeg har Nej. din skuldre. Jeg For var roligt. den. Fred. Okay. Han er fucking nøgen. Hvad? Han har ikke tøj på. Jeg blev lige kastet ud af en nøgen mand. Det lyder som din drøm. Måske der er en gap, der sidder fast på dig. Hvad? Vil du lige noget? Vil du lige have noget? Kan du tage et billede af mig? Nå. Det var meget pænt, at der er taget den af mig. Du får en kniv, kan jeg se. Det er godt, panda. Det var map. Nå, det er vist ikke, du var herinde. Du var ikke lige reddet Fred. Han er i gang med at blive til en burn kanon. Hvordan ser jeg ud? Du er lidt mørk. Du har slet ikke... Ved den gaffel, den skal lige... Steal a knife. Nå, men du skal bare stjæle den. Det gjorde du bare. Jeg så godt, hvordan panda stjælte. Jamen, det er fordi, han ikke kan håndtere ting. Kan vi ikke lige fjerne den der? Luk den. Hvad mener du? Hvad skal det betyde? Jeg prøvede faktisk at redde Fred her. Hvorfor kan jeg ikke tage den? For helvede, for! Shit. Bye. What? Men det er jo ikke min skyld. Du skulle have set mig, jeg kom fucking løbende hen til Fred. Så kom ham den dude, og så skar jeg ham mig selv midt over. Hvis jeg nakste en cockroach. Au for helvede. What the fuck? Fucking toxic. Hvad? Han smidt i toilettet. Han blev bare smidt i toilettet. Hallo? Hallo. Hallo? Hej, Vælg. Jeg kvæler dig! Jeg kvæler dig med! Prøv at finde ud. Bare hold dem ude. High five! Jeg har dit hoved. Jeg har dit hoved. Min arm Vi er ved, her. hvordan dræber vi sådan nogle her.
Ikke sådan der. Det faldt mig også heldigt. Revive me, Jet! Kan du give mig CPR? Kan vi skal udenfor? Kom han. Au for satan! Okay. Jeg kører. Hjælp! Ja, snupse! Kan du give slip på Hvad panda? vil du med mig, mand? Hvordan selv synes du, det gik det der? Ikke særlig godt. Han skal kraftedeme ikke komme og Minecraft villager mig. Løb! Hjælp! Hvad er det, I har lavet? Ikke hvad? Hvad? Nej! Du har dræbt Fred! Nej. Han mangler et hoved. Hvorfor virker det ikke på dig? Jesus! Nej, ja! Fuck. Det er John. Ej. Det Er det John? Det er John. Åh shit, der er tid på. Åh shit. Rotte! Hvorfor nægter? Ej! Bro, du kan ikke tage mig. Jeg mangler en arm. Hvad fanden laver du med min krop? Fred, panda krænker min krop. Ja, wop. Du er alligevel død. Crazy sagt. Don't mind me. Ej! Jeg spectator Fred, der render rundt med et brød, og så vender jeg bare tilbage til dig, der er fucking... Jeg lader det, bror. Åh nej, ikke hans brød! Mit brød! Så får man bare lov til at gå frit ud. Er det ikke crazy? I can fly. Ja, og jeg har rent faktisk hånden direkte på din tæt. Okay. Men det måtte du så ikke. Du kan også bare se, at du ikke kan lide det, altså. Holy shit. Så må du lade være med at krænke mig med det, så det er hvad der sker. Alle dem, der Ej, krænker jeg mig, kan godt se de eksploderer bare. Vi eksploderer bare. Shit. Kan jeg køre den? Woo! Ej, det er godt det her. Det er dejligt. Det er røg. Det er godt nok surt røg. Hvad fanden dropper jeg den? Okay. Hvad fuck? Vil I prøve at holde QN? What the fuck? Jeg ved ikke, hvad fanden man kan bruge det til. Nej! LOL! Vi skal vise til Oxy. What the fuck? What the fuck? Hvad fanden sker der? Hvad satan? Down! Åh, der er cigaretter. Vi kan stadig rundt. Han har Det er derfor, man kan køre rundt. Har han godt den?
ham op. Hold da kæft. Vil ikke kaste det på? Nå. Oh shit! What? Det er alligevel imponerende med det må jeg sige. Så kan han køre derop. Bonk. Jeg kom der bare ned til den der. Welcome to Jackass! Holy shit! Var Frede crate? Og Fred. Og Frede har bare taget den. Nu. Han har bare taget den. Fred har taget Ja. den. Åh! Øhm, Du flip! Haha! ja. Han har taget sin gun frem og skyder efter ham. Yep, køleskabet virker helt fint for mig. Åh oh, nej. Jeg har et godt. Åh nej! Åh oh, nej! Nej! Fred, hjælp! Fred, hjælp! Nej, guys. Stik af! Hold kæft, den bil er det fedeste, de er andet. Jeg sørger. Jeg har taget din enis. Din gnomis. Gnomis. Au. Au! Ikke den der. Shh. Shh. Er det en granat, han har derovre? Hallo! Nej, det er en parfume. Derovre. Ved bordet. Ja. Jeg vil gerne se, hvad den ender med, også. Det bliver her, hvor vi går. Hvad fuck? Yes! Han kunne ikke lide at pille med ham! Hjælp! Panda, der står, at vi skal blow up. Ej, I kan ikke bare efter mig sådan her. Mates! Mates! Ha. Nej! Musefælde. Ja, nu. Har vi musefælde? Der er rigtig pænt Nej, musefælde. stop. Stop. Du er en rigtig kinky lige pludselig. Ja, det kan jeg da godt. Kan I begynde at grind, ligesom I gjorde før? Nej, du kan man ikke. Hvad har du fundet? Fred, jeg hader dig, jeg hader dig, jeg hader dig! Jeg kom til at trykke E på bumpen hernede, og så kom Steff eller Ox ned, og så var sådan lidt, hvad er det? Og så siger det bare bum. Fred burde også være på vej. Var det ikke gunshot? Ja. Guys! Hej, Fred! Det er okay, jeg har det. Måske en gun. Måske en gun, okay. Han er fucking nøgen. Han er fucking nøgen. Er han nøgen? Ja. Hvor har du set det? What the fuck? Ja! Ja! Jeg er Rumba! Hjælp! Hjælp! Hvem? Hjælp! Den er indeed nøgen. Er I begge to døde? Okay. Åh, hej! Hej, Panda! Panda! Wey!
bag på? Det er sådan det bedste. Fuck derovre, hvad er indbold herovre? Han bliver skudt. Det jigler. Han jigler. Ja, nu kan starte ham. Ja, okay, det er crazy. Vi kan tage hans underhakker. Løb! Der er en taser! Au! Vi skal finde manden! Der er ikke mere tid tilbage. Taser! Jo, vi skal finde ham! Han ligger der og står. Angreb! Hop op på sengen! Værsgo! Ja! Hvordan kommer vi ud? Vi skal ud! Ah, der sur! Vent, vi har gunnen! Tag gunnen! Skyd ham! Skyd ham! Skyd ham! Ja! Bind, så er der bind. Fuck!